I 10. klasse, der ved vi en masse om rust og rustik. Når vinteren kommer og tømmer mine lommer, så ved jeg altid til sidst, hvor jeg skal henvende mig. Det bliver ikke til dig. Der er grænser for hvad vi går med til. Det strammer tendens mod en sund latens. Forstå mig kun hvis du vil. Giv os en ny dag, slå til et slag, fylde og nærvær til sidst. Og hvis sandheden skal frem, og det skal den i gang, så lad det blive for folk med kvist, til at tænde den sidste og tørreste kvist. I 10. klasse, der sker der en masse, der aldrig kunne ske.